Hej og velkommen til. I dag der skal jeg lave det, som jeg hader allermest omkring iværksætteri. Jeg har tænkt mig at ringe til en kunde og skælde vedkommende ud. Forklaringen ligger i, at vi har en bogholder her i MediaMouse, og det er hende, som sørger for at holde styr på vores regnskab selvfølgelig. Det er også hende, der sender fakturaer til vores kunder. Det er også hende, der betaler vores regninger. Det er også hende, der sørger for, at vi får løn. Det er også hende, der sender rykkerskrivelser til de af vores kunder, som glemmer at overholde betalingsfristen. Men det er også hende, der fyrer kunderne til en kasse. Og jeg er iskold omkring det her. Jeg har sådan, at jeg driver en virksomhed, en grafisk virksomhed, ikke en bank. Hvis folk har brug for at låne penge, så er det ikke her, det foregår. Ganske enkelt. Vi laver tryksager, vi laver skilte, vi laver grafiske, kreative produktioner. Vores forretningsgrundlag ligger ikke i at låne penge ud. Så havde min virksomhed set helt anderledes ud. Så er der foregået nogle helt andre præmisser. Så havde jeg ikke siddet i hættetrøje lige nu, så havde jeg siddet i et meget stift jakkesæt med skjorte og et stramt bundet slips. Jeg har ingen ting til overs for folk, der ikke kan finde ud af at betale deres regninger. Og bid lige mærke i, der er stor forskel på, i hvert fald i min verden, folk, der ikke af en eller anden grund kan betale deres regninger, og folk, der ikke vil betale deres regninger. Stor forskel. Men bottom line er, folk, der godt kan betale deres regninger, men ikke vil, det er dem, vi ikke hører noget fra, når vores bogholder rykker dem. Og så er der dem, som allerede ved første rykkerskrivelse, eller i nogle enkelte tilfælde ved anden rykkerskrivelse, kommer tilbage og siger, et eller andet er gået helt galt, jeg har ikke nogen penge, eller netop at, ups, hold lige en gang, der er et eller andet her, vi skal lige have en dialog omkring det her. Der er mega forskel på det, og så det at bare ignorere vores regninger, og lade være med at reagere på rykkerne, og i det hele taget bare at lade være med at betale. Milevid forskel. Og for at sige det fuldstændig lige ud, jeg har andet godt at bruge min tid på, end folk, der ikke gider at betale deres regninger. Det er overladt til vores bogholder, og derfor har hun også fuldstændig grønt lys fra min side af til, hun sender første rykkerskrivelse, hun sender anden rykkerskrivelse, som også er en kassevarsel, og hvis folk ikke har reageret og kommet med en eller anden form for saglig grund, så ryger det bare til en kasse. Ganske enkelt, fuldstændig firkantet. Og der er så nogle enkelte situationer, hvor jeg er blandet ind i tingene, og det er typisk der, hvor der går noget juridisk i den. Det er der, hvor det er en virksomhed, som for eksempel er under tvangsopløsning, en virksomhed, som er gået betalingsstandsning eller det sted konkurs, eller hvor der er en eller anden form for juridisk tvist. Og så er der så lige dem også, som vi gudskelov har ganske få af, men hvor kunderne, for at sige det lige ud, prøver at tage røven på os. Dem er der altså nogen af. Hustlere, eller hvad fanden man ellers skal kalde dem, i hvert fald mennesker, som i bund og grund handler med os, har penge, men skulle ikke have tænkt sig at betale. Ganske enkelt, og det har ikke været planen fra starten af. Og det er sådan en, som jeg sidder med lige nu. Det er en kunde, som inde på en af vores webshops har bestilt et navn til sin båd, og han har oprettet sig som erhvervskunde. Han har indtastet et CVR-nummer til sit firma, udfyldt alle oplysninger omkring det her firma, og valgt at få sendt tingene på kredit. Og når han gør det inden for den her webshop, så får han 8 dages kredit, så frem det er et CVR-nummer, vi kan validere. Og det kunne vi. Så han har fået et bådnavn på kredit. Det viser sig så nu, hvor at, det skal lige siges, at fakturen, der er en fysisk faktura med i varen, så vi ved, at kunden har fået varen, sådan gør vi altid med de her. Han har fået varen, og han har fået fakturen, fordi hvis han har fået varen, så lå fakturen også ned i. Ganske enkelt. Men han har fået den her, han har ikke betalt. Hun har sendt første rykkerskrivelse til ham, han har ikke reageret. Hun har sendt anden rykkerskrivelse, som også var en kassovarsel, han har ikke reageret. Og hun står så nu og skal sende manden til en kasse. Så hun er inde igen og tjekke hans oplysninger omkring CVR-nummeret, bare for ligesom, at alting lige er på det rene, når hun skal overdrage til en kasse. Og så viser det sig lige pludselig, at nu står det her CVR-nummer som tvangsopløst. Og da vi ligesom er begyndt at grave lidt i det, så viser det sig, at manden et stykke tid før, at han er bestilt på vores webshop, faktisk har valgt frivilligt at lade sin virksomhed, et IVS, tvangsopløse. Og så har han så efter et stykke tid gået ind og handlet på vores webshop. Men der har været et gab fra det her sket til, at de her oplysninger synes er blevet opdateret hos Erhvervs- og Selskabsstyrelsen. Så der har ikke været noget på det CVR-nummer lige på det tidspunkt. Det kan godt være, at det så er kommet dagen efter, eller med bottom line er, der har vi jo fyret varen ud af døren, der tjekker vi det jo ikke igen. Så ting er røget afsted. Det er først nu,
længere hen i processen, at vi igen tjekker CVR-nummer, og så finder ud af, at det er tvangsopløst, og hvad hele historikken her har været. Så, i min verden, det kan godt være, at der sidder nogen derude nu af jer, der siger, ah, prøv nu lige at klappe hesten, mand. Fordi det kunne jo være, at han havde glemt, at han havde bedt, at hans virksomhed var under tvangsopløsning. Eller det kunne være, at han ved gammel vane bare havde indtastet sin firmaoplysning og bestilt på jeres hjemmeside. Ah, helt ærligt. No way. Ikke i min verden. Hvis man går ind på en hjemmeside, efter man har valgt at lukke sin virksomhed eller lade den tvangsopløse, og man så går ind på en webshop, eller på anden måde kontakter en virksomhed, og bliver oprettet som erhvervskunde med sit gamle CVR-nummer i sit gamle firmas oplysnings eller med sin gamle virksomheds kontaktinformationer, så gør man det altså kun for at prøve at hostle nogen. Navnlig, når man ikke betaler regningen. Sådan er det i min verden, fordi simpelthen, det kan da godt være, at han er kommet til at gøre det med en fejl, eller hvad fanden ved jeg, han har fået en hjerneblødning og havde glemt, at han egentlig havde lukket sin virksomhed. Men han har jo stadig fået regningen, han har stadig fået rykkerne, og han kunne betale med MobilePay, han kunne betale det her FI-kort, der sidder i bunden, han kunne betale med en kontooverførsel, han kunne bare have gjort det privat, og så var problemet løst. Men det har han ikke valgt. Han har valgt det bare at ignorere regningen. Ganske enkelt. Så i min verden, der prøver han at tage røven på os. Sådan er det altså. Så derfor har jeg sådan set tænkt mig nu at ringe til ham og høre, om han ikke lige har en god forklaring på, hvad der egentlig foregår. Så det kunne være, at han havde et godt bud på, hvordan vi skulle løse problemet. Ja, så har jeg, men det kan vi jo tage. Så nu ringer jeg lige til manden. Og jeg har hans nummer her. Det har han jo været snedig nok til at skrive, da han ligesom opretter sig inde i vores system. Det er Jesper Norbel fra MedieMouse. Nu skal du høre, vi har et udestående på et bådnavn, som du har bestilt til din båd. Og jeg kan se, det er nogle måneder siden efterhånden, og du fik oprettet dig selv som erhvervskunde hos os med dit firmas CVR-nummer. Og du har fået både en regning og efterfølgende også nogle rykkerskrivelser fra vores bogholder. Og vi har stadig ikke modtaget nogen betaling fra dig, og jeg kan nu se, at der er et lille problem med det CVR-nummer, som du har opgivet, fordi at det viser sig, at det selskab jo er tvangsopløst. Så jeg vil godt bede dig om at ringe tilbage til mig, så vi lige kan aftale, hvordan vi så får en betaling fra dig. Du må godt ringe på vores hovednummer, og det er 70 278 276, og jeg gentager det lige, 70 278 276, og du skal ringe og spørge efter mig, og mit navn var Jesper Norbøl. Hvis jeg ikke hører noget fra dig i løbet af de næste par dage, så prøver jeg at ringe til dig igen. Tak. Ja. Jeg lyder som en idiot, når jeg indtaler beskeder på telefonsvarer. Det er jeg ikke god til. Jeg hader at snakke med telefonsvarer. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg har det fint nok med at tale til kamera. Jeg har det ikke godt med telefonsvarer. Men han tog ikke telefonen. Og det havde jeg egentlig forventet, at han ikke ville gøre. Jeg vil sige, at jeg var lidt ærgerlig over det, for det kunne da være sjovt at have haft den med i min vlog her, og så høre, hvad hans undskyldning var. Men jeg havde egentlig forventet, at han ikke havde taget den, fordi det er helt normalt. Typisk dem, der tvangsopløser deres virksomhed eller laver sådan et nummer som det her. Enten så er det et telefonnummer, som bare ikke eksisterer, eller også så er det et telefonnummer, som enten bare er på en telefonsvarer med det samme, fordi mobiltelefonen er slukket. Eller også så er det sådan en, hvor de sidder og screener, hvad der kommer opkald, fordi der er nok andre, der ringer og brokker sig og gerne vil have deres penge. Så man tager kun lige de der opkald, man ved, hvem der er. Sådan er det. Men derfor synes jeg stadig, at han kunne være sjov at have haft med og høre, hvad hans undskyldning har været. Men fra vores side af, der vil næste træk jo så være, fordi jeg regner ikke med, at han ringer tilbage. Det er, at jeg prøver at ringe til ham igen i morgen, og jeg ved med, at jeg heller ikke kommer igennem der. Og så gør jeg ellers det, at jeg beder vores bogholder om at kreditere den her faktura, og så lave en ny faktura til ham i hans eget navn, fordi jeg kan se, at hans virksomhed den ligger på hans privatadresse. Så vi har allerede hans privatadresse, så vi opretter en ny faktura til ham på i hans private oplysninger, og så sender vi den til ham, og den gætter jeg på, at han heller ikke betaler. Men så kan vi jo så rykke ham igen, og så kan han jo køre til en kasse den vej igennem. Jeg kan fortælle dig, at det kun er 650 kroner. Og så sidder der måske nogen derude og siger, ah okay Jesper, 650 kroner, hvad med at bare slappe af og så lade dem sejle? Nej. I min verden, der er den principsag. Jeg synes, det er en hån mod mig, det er en hån mod min virksomhed, og det er en hån mod mine ansatte, som har brugt tid på at lave
hvad det end er til kunderne, og så er det ligegyldigt om, det er en ordre til 100.000, eller 50.000, eller 10.000, eller 650 kroner. Jeg er fløjtende ligeglad. Der er gået noget af min tid, eller i hvert fald noget af min medarbejders tid, og derved noget tid, som jeg har betalt penge for, på at lave de her ting til kunderne. Og når man så gøjler os og prøver at svindle os, så det tager jeg meget personligt, ganske enkelt. Der er måske nu at sidde nogen derude og sige så nu også, at den der med, at du krediterer, og så fakturerer du ham privat, jamen han har jo ikke handlet på hans private navn. Nej og ja. I og med, at han har handlet på vores hjemmeside i et firmanavn, som ikke eksisterede, som var tvangsopløst på det tidspunkt, han gjorde det, det er jo bedrageri. Det er strafbart. Og ja, i min verden, så er det jo bare, at han har handlet i hans private navn. Ganske enkelt. Så derfor bonger vi ham. Vi sender en faktura til ham i hans private navn. Så er der måske nogen, der siger, jamen, så vil han komme med en indsigelse og overfor en kassebureau og sige, nej, fordi det var min virksomhed og sådan noget. Så kan vi jo tage diskussionen med ham om, at hør lige her, Marker. Du bestilte jo på den her webshop en måned efter, at din selskab var blevet tvangsopløst. Der valgte du at gå ind og handle på den her webshop og oprette dig som erhvervskunde. Det er strafbart. Skal vi nu snakke om, du vil betale de her 650 kroner, eller skal vi køre den hele vejen? Så, igen, det er et spørgsmål om at vælge sin kampe med omhu. Den her, den ligger lige til højre benet. Og jeg har sådan lidt, tydeligvis har manden jo en båd, siden han skal bruge et bådnavn. Så der er også noget at tage udlæg i. Der er nok noget pant, vi kan hive i en fin lille båd, hvis den det skulle være. Så sådan er det. Nu må vi se, hvor det ender henne af. Det kan også være, at vores inkassofirma får en anden sjov idé. Men det bringer mig faktisk frem til essensen i det her vlogindlæg. Det er, at jeg ser jo rigtig mange iværksættere, altså både unge og gamle, men typisk de her lidt nyere, som står lige pludselig med deres første dårlige betaler, eller deres første dårlige betalere, og ikke rigtig ved, hvordan de skal forholde sig til det. Og jeg kan se på Amino og andre debatfora for iværksættere, jeg kan se det på diverse iværksættergrupper på Facebook og tilsvarende, at der er nogle stykker en gang imellem, der dukker op og spørger, okay, jeg har lavet en webshop for en kunde, jeg har sendt en regning, og nu har jeg ikke fået nogen penge, hvad gør jeg? Og jeg ser rigtig mange gode svar, men jeg ser eddermame også nogle tåbelige, ubrugelige svar. Og ærligt sagt, det her er ikke en forklaring på, hvordan du skal gøre noget som helst. Det her, nu fortæller jeg bare, hvordan jeg gør i min virksomhed, men også, hvordan jeg har oplevet igennem min tid som iværksætter, eller selvstændig erhvervsdrivende, om du vil kalde det. Altså, jeg har drevet virksomhed, siden jeg var 18 år. Jeg er 41 nu, så det er altså 23 år, hvis vi skal lave den simple matematik. Og jeg har prøvet alt muligt gøjl. Jeg har prøvet at blive kørt rundt i manegen af dårlige betalere, indtil jeg nåede frem til den løsning, som jeg kører med i dag. Og det er simpelthen, netop som jeg startede med at fortælle, jeg bruger ikke tid på dårlige betalere. Jeg gider ikke at få ødelagt min dag på det. Det er vores borger, der kører det, og hun er iskold, helt kold og kynisk. Det er nogle tal for hende, det er nogle numre, der er nogle navne, og hun fyrer bare rykker og skrivelser afsted, og hun er også kold, når hun sender folk til en kasse. Hvis hun ikke hører noget som helst fra dem, så må vi gå ud fra, at de ikke gider betale, så ryger det til en kasse. Sådan er det. Hvis det er et eller andet med, at de godt vil betale, men ikke kan af en eller anden årsag, jamen så hører vi typisk noget fra dem. Sådan er det. Men i tidernes morgen, der prøvede jeg også nogle åndssvage ting, og jeg mistede også rigtig mange penge på dårlige betalere. Og det gjorde jeg blandt andet på nogle af de råd, som jeg ser andre i dag give, for eksempel inde på Amino, til folk, som har problemer med dårlige betalere. Så her i huset, der gør vi det, at vi sender en regning til kunden selvfølgelig, og der er en betalingsfrist på. Og det skal du selvfølgelig også huske. Hvis du af en eller anden mærkelig grund laver regninger uden et betalingsdato på, altså en betalingsfrist på, så er det jo praktisk talt givet kunden en blankocheck for, hvornår de så kan betale. Om det så er om 3 måneder, eller et halvt år, eller et år, eller uendeligt. Aldrig nogensinde lav en faktura uden et betalingsfrist på. Når betalingsfristen er overskrevet hos vores kunder, så gør vores bogholder det, at hun sender første rykkerskrivelse til kunden. Første rykkerskrivelse er det, vi egentlig bare kalder også en påmindelse, hvor der bare pænt står, ej kunde, bum bum bum, vi kan se, at du ikke vi har ikke modtaget nogen betaling for dig, vi vil bare lige minde dig om den her udstående faktura, som nu er forfaldet.
Du har 10 dage til at betale den her regning i. Det her, det er altså vigtigt, når du begynder at rykke dine kunder, det er, at du holder det her juridiske på plads. At du har styr over det her. Det er vigtigt, at du rykker din kunde, og du giver 10 dages betalingsfrist. Det er vigtigt. For ellers er det ikke juridisk holdbart. Hvis du en eller anden dag ender i fogedretten med den pågældende udestående faktura, så skal du have rykket korrekt. Hvis du gør det, og det kan man godt gøre, men det her, jeg beskriver nu, er ikke helt normalt. Men du kan i realiteten gøre det. Du laver en faktura, du giver, lad os sige, 8 dages kredit. Når der er gået 8 dage plus lidt ekstra, så er du sikker på, at du har fået betaling ind, så er det, at du sender en rykkerskrivelse til kunden. Og der kan du altså godt nøjes med bare at sende en rykkerskrivelse, som også er et inkassovarsel. Så der i bund og grund bare står, hej kære kunde, vi har ikke modtaget betaling for dig. Du har 10 dage til at betale den her rykker i. Eller også, så går vi over til inkasso. Det skal selvfølgelig formuleres juridisk korrekt, men bottom line er, det her nummer må du godt lave, at du kun sender en rykkerskrivelse, som også er en inkassovarsel. Vi gør ikke sådan. Vi sender første rykkerskrivelse, som sagt, som også er en form for påmindelse. Efter 10 dage der, igen, hvis vi ikke har fået nogen betaling fra kunden, jamen så går der 10 dage, så sender vi et nyt inkassovarsel, altså eller et nyt rykkerskrivelse. Så først så sender vi regningen, så går der 10 dage, eller først sender vi regningen, det var da røv det her. Først så sender vi en regning, når der så er betalingsfristen udløbet, plus en buffer, så sender vi første rykkerskrivelse, som også er den her såkaldte påmindelse. Når der så er gået de her 10 dages frist, plus en buffer, så vi er sikre på, at betalingen er gået igennem banken eller net, eller hvad det nu skulle igennem, så sender vi rykkerskrivelse nummer 2. Rykkerskrivelse nummer 2 hos os, det er også et inkassovarsel, og det står også på den. Der står anden rykkerskrivelse, og det er også en inkassovarsel. Der står så, du har 10 dage, vi har stadig ikke modtaget betaling, du har 10 dage til at betale den her regning i, eller også så går den til inkasso. Igen, husk det med de 10 dage, fra du sender rykkerskrivelse til, at der så sker et eller andet. Der skal være 10 dages frist. Vi gør så det, hvis vi så til den tid ikke har hørt noget fra kunden endnu overhovedet, så går jeg kunden til inkasso. Der er andre virksomheder, som holder en helt over i, at de sender tredje rykkerskrivelse først, og så er det den, der bliver inkassovarslet. Der er andre, der gør det, at de faktisk ikke sender et decideret inkassovarsel eller en rykkerskrivelse. De sender bare sådan en løbende kontoudtog, hvor der kommer rykkerrenter og gebyrer på. Og det kan man også godt, men problemet bare i min verden er sådan lidt, jamen, så er det lidt sådan igen det der, hvornår har du så tænkt at sende den til inkasso? Altså, hvis der ikke står på det her kontoudtog, at om ekstra antal dage, der har vi altså tænkt at sende det her beløb til inkasso, jamen, så er det jo igen sådan en, så kan den jo ligge og trille. Og så er det igen, vi er over i den der med, hvad er det så, du laver? Driver du virksomhed, eller driver du sådan en form for bankvirksomhed? Fordi hvis du bare sender et kontoudtog med, at nu løber der renter på, osv., jamen, så kan den der jo løbe for evigt, fordi hvornår har du tænkt dig at sende folk til inkasso? Er det, når der er gået 3 måneder, eller et halvt år, eller et år, eller hvad er det egentlig? Mit råd, og den ting, der har fungeret for mig, det er den der med første rykkerskrivelse, anden rykkerskrivelse, inkasso. Første rykkerskrivelse og inkasso med det samme løsningen, det vil jeg ikke anbefale. Fordi igen, der er jo nogle enkelte tilfælde, hvor kunden ikke har fået regningen. Der kan være sket et eller andet. Og så virker det lige en tand aggressivt, efter min mening i hvert fald, bare at smide en inkassovarsel lige op i fjeset på dem, som det allerførste. Men igen, det er spørgsmål om smag. Der er ikke noget juridisk forkert i at gøre det, så hvis man mener, at det er den vej, man er rundt, fordi nu skal det gå hurtigt, nu skal man have sine penge, så kan man jo gøre det. Men vi gør det altså på den her måde med at sende de her rykkerskrivelser. Men det, jeg så ser, som der er mange, der råder til omkring det her, men når man ikke nu kan få betaling ind, altså når man har for eksempel prøvet at rykke, eller i det hele taget bare, at når kunden har ikke betalt, hvad gør jeg? Jamen, der er nogen, der skriver, at man ringer til kunden og tager en dialog, eller mail til kunden og tager en dialog. Jamen, jo, dialog er da helt klart en fornuftig vej fremad. Jeg vil så sige, jeg har i ganske, ganske få tilfælde oplevet, at der er kommet noget fornuftigt ud af en dialog. Ellers så er det typisk bare sådan noget med, ja, okay, vi kigger på det, eller kan du ikke lige mail mig fakturen igen, få et klik. Altså, hvor man tydeligvis er, okay, de prøver bare at vinde tid.
Det kan også være nogen, der sådan lidt, nå ja, jeg kan se, du har sendt fakturen til økonomiafdelingen. Kan du ikke lige sende den til mig i stedet for? Eller retter, ved du, jeg er på vej på ferie. Kan du ikke lige kreditere den der faktur, og så lave en ny faktur til mig? Fordi så hænger det sammen. Så du skal bare lige skrive mit navn på i stedet, for jeg kan se, du har skrevet Tanjas navn på, så du bliver nødt til lige at lave en ny faktur. Det er folk, der prøver at vinde tid. Men det er bottom line app. Ja, du kan godt ringe til folk først og indgå en dialog med dem. Men hvis, hvad du end har aftalt med dem så, hvis det stadig ikke bliver overholdt, så kører du altså rykkerskrivelse. Det vil jeg mene. Men der er så nogen, der kommer med nogle forskellige holdninger omkring det her, men når man så når til, at folk ikke reagerer på rykkerskrivelsen. Og jeg vil sige, i min verden, der er det en kasse. Og være snorlig med det. Simpelthen. Men jeg ser også nogen, og desværre en del, og det er, undskyld mig meget, primært kvinder, der kommer med det her forslag, de skriver sådan et eller andet med, at man skal komme med en eller anden tårved historie til kunden. Altså ringe til kunden, eller maile et eller andet til kunden. Typisk noget i stil med, ja, men altså, jeg ved godt, at vi har den her udstående faktura, og der kan jo være mange grunde til, at du ikke lige betaler den lige nu, men altså, jeg har altså et problem, fordi at min hund er syg og har brug for medicin, og hvis jeg ikke får betaling fra dig nu, så kan jeg ikke købe medicin til min hund. Og det her, det er ikke engang en joke. Altså, det her er noget, jeg vildt har set nogen rådgive en om. Altså, helt åndssvagt. Jeg har sådan et, aldrig nogensinde, begynd at gå den vej, hvor du prøver at vinde din kundes sympati for, at de skal betale regningen til dig. Altså, i min verden, der er det sådan lidt, du leverer en vare, jeg leverer en vare, kunden har bestilt det, kunden skal også betale for det. Det kan ikke være rigtigt, at man bagefter så også skal komme kravlende og virke ynkelig og lægge sig fladt ned på gulvet med røven i vejret og bare sige til kunden, giv mig bare alt, hvad du har. Fordi det er faktisk det, man gør. Altså på det tidspunkt, der har man blottet sig fuldstændig over for kunden, og egentlig bund og grund smidt håndklæde i ringen. Teknisk set i min verden, kunne du sådan set bare ringe til kunden og begynde at græde i telefonen over, at de ikke har betalt deres regning. De har mistet alt respekt for dig, hvis du først begynder på noget som helst, der minder om det der med at få kundens sympati. Og hvis kunden først har mistet respekten for dig, så kan du være helt sikker på, at du ikke får dine penge. Det er det firkantet sagt, det er fra min verden af, men det er min oplevelse. Det er altså min erfaring, når man først begynder på det der. Og ja, jeg har faktisk også prøvet den der med at vinde kundens sympati i et eller andet desperat øjeblik, og prøve at tænke, okay, hvis jeg nu virker virkelig desperat og sådan noget, så kan det være, at jeg får kundens sympati, så kan det være, at jeg får nogle penge af kunden. Det gjorde jeg ikke, tværtimod, så blev jeg simpelthen så meget til grin. Og jeg følte mig også så trådt på og mistede min selvrespekt i et eller andet øjeblik også, hvor jeg bagefter tænkte sådan lidt, hvad fanden var det egentlig, jeg lavede? Altså, men igen, det var også i mine yngre dage, hvor at, ja, der er altså nogle ting inden for iværksætteri, som man ikke kan læse sig til, hvor man ikke rigtig kan blive klog af andres erfaringer, sådan en som mig, der sidder og siger det, andet at man kan høre på det, og så forhåbentlig tage det til efterretning, men man bliver også nødt til at gøre sig sin egen erfaring, og det gjorde jeg også omkring det der. Der var ikke noget, der hed internettet, på den måde i hvert fald, med debatfora omkring iværksætteri, man kunne slå op i, dengang jeg startede. Der var ikke YouTube eller Vimeo eller noget som helst andet, hvor man kunne sætte sig ned og se videoer om, hvordan man skulle drive virksomhed. Det var der ikke. Man kunne gå ned på biblioteket og låne nogle rimelig tamme bøger, skrevet i 70'erne, og sådan var det. Altså, så jeg lærte nogle ting af rå erfaring, og der var den ene af dem var blandt andet at prøve at vinde en kundes sympati, og derved så forhåbentlig få penge for vedkommende ved at sidde mildest talt nærmest og tude i telefonen og komme med en eller anden latterlig historie om, hvor vigtigt det var for mig at få kundens betaling, fordi jeg så brød hele min verden sammen. Det virker ikke. Og det er simpelthen den lammeste undskyldning. Jeg er i hvert fald den lammeste måde at prøve at få sine penge ind på. Og dem der mener, at alle problemer kan løses med god, positiv dialog, og man skal bare tage og konfrontere kunden og sætte sig ned og drikke urtete med vedkommende, og så har vi det hyggeligt, og så ligesom få løst det sådan på et venskabeligt niveau. I mange tilfælde, sådan en som fyren her for eksempel, ikke? Jamen han har da ikke tænkt sig at betale. Det har han da ikke. Det, der ligesom har været hans humle i det, og grunden til, at jeg overhovedet ringede til det, til ham, det er jo netop fordi, jeg kan gøre ham klart. Prøv at høre, min ven. Du har prøvet at tage røven på os. Vi ved det.
Nu fakturerer vi dig, du betaler, eller også så sørger vi simpelthen for at rive dig igennem managen med alt, hvad vi kan trække af juridiske ting og sager, også selvom det kun er 650 kroner. Og jeg vil så være helt ærlig og sige, jeg havde ikke engang givet at ringe til ham nu, hvis det ikke var fordi, jeg lavede det her vlogindlæg til dig. Det her er kun gjort, jeg har kun ringet til ham, fordi jeg ligesom ville bruge det som en del af den her vlog. Ellers så havde jeg sagt til vores bogholder, krediter den, fakturer ham privat, send fakturer afsted, og så kører vi hele møllen med en kasse på ham også. Det er den ganske korte version af det her. Men tilbage til kernen. Dig derude. Min erfaring er, for at rykke kunderne, og lad være med at vente for længe med at rykke dem. Altså, selvfølgelig skal du må ikke rykke dem, når de har deres betalingsfrist ikke er udløbet endnu. Det er meget enkelt. Selvfølgelig skal betalingsfristen udløbe, så kan du rykke folk. Og så skal du huske at overholde det juridiske omkring, de skal have de her 10 dages respeed. Der skal gå 10 dage fra, at du har sagt, bum, her er første rykkerskrivelse, betal, der skal være en 10 dages frist, til hvad der så end sker, om du så gensender et varsel, eller om du allerede har skrevet i første rykkerskrivelse, at de ryger til en kasse. Men det der med at trække den i endnu længere tid, altså med at sende regning, og så sker der ikke noget, og så går man lidt om kanten med varme grød, så skriver man et indlæg på Amino og spørger, hvad gør jeg med betaling? Og så bruger man 14 dages tid, 3 uger på at gå tyk på det, og så begynder man at sende første rykkerskrivelse, og så sker der ikke rigtig noget der, og så går man igen og skriver et nyt blogindlæg om, eller et nyt indlæg med, hvad gør jeg så? Min helt kolde erfaring, som jeg kan slutte af med nu, det er, jo længere tid der går, før at du får krasset pengene ind fra din kunde, jo længere, eller jo mindre sandsynlighed er der også, for at du får pengene. Ganske enkelt. Og det er også det, som dem, der hjælper os med vores jura, og det er også dem, som kører en kasse for os, de siger fuldstændig det samme. Jo længere tid betalingen har ligget, altså jo ældre den er, jo mindre sandsynlighed er der også for at få pengene. Og det gælder jo for eksempel, hvis det er en virksomhed, som også er under konkurs for eksempel, jamen, jo længere tid du er om at reagere for at begynde at få krasset pengene ind, eller hvis det er en virksomhed, der er begyndt at have økonomiske problemer, jamen, jo længere tid der går, før du begynder at stille dig i køen, jamen, så står du også længere tid, står du længere tilbage i køen netop. Så er der nogle andre foran dig, som måske har krasset pengene ind i forvejen. Jeg har oplevet med andre situationer, altså hvor vi har haft kunder, hvor at vi har været meget aggressive og meget hurtige ude. For eksempel, hvor de har stået over for, at det for eksempel har været en butik, der har været ved at gå på røv og albuer. Jamen, hvor at vi har nået at få vores penge, men 8 andre, der har stået efter i køen, de har ikke fået deres penge, fordi da vi har fået vores penge, der har ikke været mere. Det var det sidste, og så er lortet lukket og slukket. Og så har kurator skulle stå der bagefter og sige til kunderne, okay, prøv at høre, I kommer for sent nu, den her virksomhed har fået deres penge, osv. osv. Så bottom line er, jo længere tid der går, før du får krasset dine penge ind, jo mindre sandsynlighed er der, i hvert fald i min verden, før du også får pengene. Sådan er det. Det var mit gode råd herfra, og jeg kan se, at jeg har en kollega stående derude og prikke på ruden og signalere til mig, at vedkommende har brug for min hjælp lige nu og heragtigt. Så jeg må hellere slutte den nu. Så tak for, at du kiggede med, og husk nu at få rykket dine kunder. Igen, jo længere tid der går, jo mindre sandsynlighed er der også for, at du får dine penge. Hej. Kunne lide den her video? Men gik du glip af den tidligere, så kan du faktisk se den lige der. Og vil du gøre mig en rigtig stor tjeneste, så subscribe til min kanal. Og læg eventuelt også en kommentar, fordi det giver mig motivation og inspiration til at lave flere fede nye videoer til dig. Tak for at du kiggede med.